selvom det pisser ned i dag, eller det er i hvert fald meget ustadigt, så skal jeg ud i jagtsegment, og et segment, det er jo et stykke af en rute. Nu er jeg hjemme hos mine forældre i Haderslev, fordi jeg arbejder hernede i det sønderjyske, så kan jeg jo lige så godt benytte lejligheden til også at besøge dem. Så, og jeg ved heroppe ned på Starup Hede, der er der et segment, som jeg har jagtet før. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan slå en rekord dernede. Men, vi skal lige have varmet op først. Jeg synes da ikke lige skulle snydes for, imens jeg varmer op til segmentet ude på Starup Hede. Snydesyn af den lokale Starup Kirke fra 1779. Super flot lokal kirke og meget velholdt stadigvæk. Den så også ud, dengang jeg var ung her i Starup. Jeg stiller mig lige her lidt i tørvejr, lige for at redde det værste regn af, for at løbe op over heden, og det pissøs regner, og det er lidt ujævnt og kan være glat, så gør det ikke noget, at det ikke regner. Så har jeg lige været hen og tjekke, at ledet det var åbent. Det var det ikke. Det betyder så, at der også er køer ude på marken, så der kan være nogle forhindringer undervejs, men det bliver super spændende. Så skal vi lige have en forbipasserende med 2 hunde, så jeg ikke bliver viklet ind i dem forbi os. Og så går starten lige om lidt. Jamen, så trækker vi springbenet op, og så må vi jo se, om jeg kan holde til at have jer med på turen hele vejen, eller om der skal være en kunstpause undervejs. Men, så går det løs. Ses på toppen. Her undervejs. I topform. Det går bare. Det er simpelthen koldt i løb. En eller anden form for løb. I er træt i benene. Nej, går ikke. Jeg må slet ikke i gear til nu. Hold da op.
Nå, vi ser hvad det bliver til. Forhåbentlig en PR, uanset hvad. Ej, fy for en skefuld. Hold da op. Og så kom solen frem. Jesus Christ, man. Det var fandme hårdt. Men prøv at se her. En udsigt. I skal snydes for. Haderslev Fjord. Mine damer og herrer. Forpustet eller ej. Nå. Jamen, tak fordi I kiggede med. Og jeg lige går ned igen. Synes jeg skulle jagte flere segmenter i fremtiden. I fremtiden, vel at mærke. Ikke lige nu, der kan jeg mærke. Så giv lige en kommentar. Og ellers synes godt om, abonner og tryk på klokken. Vi ses i det næste.